Hvilke erfaringer har du med kundeundersøgelser? Jamen, altså for det første så laver vi mange spamfighter, og det er sådan lidt ad hoc kundeundersøgelser, forstået på det, sådan lidt actionbaseret kundeundersøgelser, og det gør vi meget i, altså hvis folk afinstallerer, spørger vi hvorfor, og det er jo en kundeundersøgelse også, hvad er vigtigt til at forlade os. Vi gør det, hvis folk for eksempel beholder vores gratis produkt, men ikke køber den fulde version, så automatisk så mailer vi dem og spørger, hvad kunne få sådan en som dig til at købe produkt som vores? Hvad er grunden til, at du ikke har købt og brugt den gratis? Er det fordi, det gratis er godt nok til dig? Er det fordi, vi ikke modtager det rigtige betalingsmiddel? Og det har vi fået rigtig meget ind på betalingsmidler. Vi har lært meget om betalingsmidler rundt omkring i verden. Vi fik aldrig nogen ordre fra Holland, fordi vi ikke tog de lokale hollandske betalingsmidler. Efter vi begyndte på det, så er Holland blevet vores største, bedst sælgende marked. Ikke? Altså, vi er blevet meget, meget kloge på mange ting ved at lave nogle eventbaserede undersøgelser, som ligger skematiseret ind i et kundeforløb, om man så må sige. Vi laver også sådan touch base, altså efter 6 måneder er jeg stadig tilfreds, og hvis ikke hvorfor, og så videre. Så vi måler løbende, tager pulsen på, selv dem, der er vores kunder, spørger vi løbende, hvad kan vi gøre for at gøre det bedre, og så videre. Ikke? Så det er bestemt en ting, vi bruger meget. Vi har også lige lavet en sådan mere traditionel kundeundersøgelse omkring vores brugeres forbrug eller mangel på samme med backup-produkter. Og der er tanken ganske simpel, at det er vores PR-bureau, der udformer spørgsmålene, og det er mad til dem, kan man sige. Så vi har en amerikansk PR-bureau over i Kalifornien, som hjælper os med at skabe overskrifter og ting og sager. Og det er jo klart, at de skal have noget at arbejde med. Og noget af det, som næsten altid kan give spaltemillimeter, det er undersøgelser. Man kan tage eksemplet for det der, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder, men der er et kondomfirma, der hvert år spørger alle i Europa om deres sexvaner. Og det skaber overskrifter hvert år, fordi hvert år kan de fortælle, ikke, at du ved, så sender de pressemeddelelse ud af Danmark og siger, Danmark er et af de mest kedelige seksuelle lande. Det er der, hvor folk dør kun 6 en gang om ugen, for eksempel, mens i Frankrig gør det 2 gange om ugen. Jamen det er klart, det rydder alle overskrifter. Hold da kæft, vi bliver benchmarket op mod andre, vi er kedelige. Eller danskerne er rent faktisk de mest spændende, fordi de gør. Altså, og det er jo lidt det samme, vi gør, bare ikke lige seksuelt relateret, men det er det, vi spørger folk om. Tager du backup og løbende backup af dine data? Nej, det gør jeg ikke. Okay, hvor vigtigt synes du det er at gøre det? Jamen, det synes jeg er enormt vigtigt. Og så ender man måske ud med, at det kun er 25%, nu har jeg ikke set tallene endnu, men nu er det bare noget, vi leger. Kun 25% tager backup, mens 75% mener, det er meget vigtigt. Så har man jo mad til en meget spændende pressemeddelelse, som man kan sige. Forbrugeren ved godt, det er vigtigt, men de gør det ikke. Så spørger man hvorfor, så er det fordi, de synes, det er for svært. Fantastisk, ikke? Nu kommer vi med en nem løsning, ikke? Og det vil sige, at man laver en undersøgelse, som forhåbentlig giver nogle resultater, som vi kan binde i enden af nogle spændende pressemeddelelser, der kan skabe noget opmærksomhed omkring, at nu er det ikke svært at lave backup længere. Det er faktisk billigere end folk, de tror, men fordi folk tror, det er svært at dyre dem, så får de ikke taget backup, selvom de mener, det er meget vigtigt. Ikke? Og det vil sige, det kan hjælpe os både selvfølgelig med at give os en information om, hvad er det for nogle unique selling points, vi skal bruge i vores markedsføring, hvad er det for nogle ting, vi skal slå på, når vi skal overbevise de her mennesker, der egentlig godt ved, at de skal bruge det, men tror, det er svært. Så kan det måske være noget, hvor nemt det er at bruge, hvor billigt det er, men også at have noget fantastisk godt mad til journalisterne, der gør, at vi kan få nogle overskrifter. Ikke? Så vi bruger det beløbende, og selvfølgelig bruger vi det også på Amino, hvor vi bruger det til vores annoncører. Altså, hvis de gerne vil annoncere, så har vi lavet en kundeundersøgelse, der viser, hvad er demografien, altså det er jo en helt traditionel fordeling mellem kvinder, hvor mange er selvstændige, hvor mange overvejer at være selvstændige, er de beslutningstagere deres egen virksomhed, hvor mange medarbejdere har de ansat, hvad er deres omsætning, hvad er det for en sektor, de arbejder indenfor osv., som selvfølgelig alt sammen er med til at give kommende og nuværende annoncører sikkerhed for, at pengene bliver brugt på bedst mulig måde. Ikke? Altså, men det er jo meget traditionelt ting. Ikke? Så jeg vil sige, at kundeundersøgelser er noget, vi laver. Altså, og den vildeste, vi nogensinde har lavet, det var, at vi sendte en undersøgelse ud til 750.000 vores brugere. Vi fik 25.000 svar. Og det var utroligt interessant, fordi den undersøgelse var egentlig ikke lavet på at komme til at vide noget særligt. Den var lavet på at få folk til at købe produktet. Så vi spurgte de der 700.000 mennesker dengang, hvad der netop skulle få dem til at købe vores produkt. Og det interessante var, at det vi sendte ud og spurgte, det var jo, at nogle mennesker begyndte at tænke over, hvorfor havde de egentlig ikke gjort det? Og det gjorde, at vi solgte 400 produkter umiddelbart efter, altså af vores små produkter. Vi solgte mere end 20 serverløsninger, vi fik 4 nye forhandlere. Og vi fik altså markant mange gode positive tilbagemeldinger fra vores brugere om, og kæft for det sejt, de spørger, og det mest interessante var et eller andet sted, at vi har fået lavet et system sådan, så at folk de faktisk kunne skrive, altså
de kunne gå ind, og de kunne bare svare på mailen, og så kunne de simpelthen, der havde vi skrevet 4 forskellige ting, som de kunne vælge imellem, og så kunne de selv skrive noget ekstra. Og alle dem, der svarede med de 4 forskellige ting, der havde vi studerende til at svare. Altså det vil sige, at vi havde sådan et system, der kunne give, vi havde et system, der hedder Support Fighter, hvor man kunne gå ind og svare på den slags undersøgelser. Og det vil sige, at de studerende, de havde 12 prædefinerede svar. Og så kunne de gå ind og sige, okay, den person kunne ikke modtage, altså ville ikke købe det, fordi vi ikke havde det betalingsmiddel. Så fik de en mail tilbage og siger, tusind tak, nu skulle du høre, er du klar over, at vi faktisk også modtager den type betalingsmiddel, ikke? Men fint, du siger det, og vi vil kigge lidt nærmere på de lokale betalingsmidler osv. Der kunne vi svare over 90% på den måde, med med de 12 forskellige standardsvar, fik de et ret præcist svar, der virkede som om, at nogen havde siddet og skrevet noget til dem direkte. De resterende dem svarede jeg personligt sammen med min makker Henrik. Det tog os 2 weekender at sidde og svare. Og det var det, der gav nogle nye forhandlere, det var det, der gav serversalg, og det gav os en enorm viden om, hvad der var for nogle ting, der foregik op i hovedet på vores kunder. Så det gav os altså en enorm viden om markedet, og det gav altså direkte, så vi på, altså hvad det givet af ekstra salg. Altså så var det jo rigeligt det værd, altså vi lavede en omsætning på langt over 100.000 på det, ikke? Så kigger man på den tid, vi brugte på det, kontra vi fik ud af det bare i kroner og øre, og ikke kigge på viden, altså så er det alt det værd, ikke? Så vi har brugt det på mange lederkanter.